Goddag Stine, og velkommen til Jensen derude. Det var dejligt, at I kunne komme i dag. Nu vil du sikkert spørge, hvad det her er. Thylejren 1981. Den har jeg selv vævet. Og ved du, hvad den blev brugt til? Hvad? Det er jo den tog man lige sådan her om mave her, eller om halsen. Se. Og så lå man sådan lige over græs. Sådan her. Ja, det er dejligt da. Sådan set en så magten. Men der i Thy, der var nu mest af piger, der havde nu. Og det kom der jo ellers mange blomsterbørn ud af. Men det er nu det, vi skal i dag. Nej. I dag har jeg simpelthen bestemt mig for, at vi skal plante en abetræ. Så vi går lige så stille herom i hav herom. Ikke også? Med spade under arm. Og der har vi en. Der er hendes stille. Og vi går lige så stille over det her. Nu er det en ting, der er meget vigtigt, når man skal plante en træ. Og det har de unge mennesker ikke en ski forstand på. Det skal graves ordentligt ned. Nå, vi går i gang her. Det er over. Der skal graves. Der skal knæene graves. Ja, og der bliver gravet. Det er jo en abetræ. Den kan stikke, hvis det er, man rører for meget ved en. Men ellers er den rigtig flot træ. Den kan blive op til 5 meter høj. Men faren, har jeg smidt plastik i jord. Hvad satan er det for en ord? Sæt der nu! For satan, der rød kabel. Nu giver jeg sgu ikke en tøfle i aften. Jeg tror lige, vi begynder noget andet. Vi går... Nej, hvad er det her for noget? Pas på. Her er strækstrømkabel. Så, vi går straks videre. Her det er så en rhododendronbed. Du må gerne sådan lige, der er jo en del træ herude i hav. Det her det er en barktræ. Den kan blive op til en 7-8 meter høj. Og kastanjetræ. Og jeg ved ikke hvad. Det ligner sådan en græstræ. Men ja, så her der har vi jo dunhammer. Vi mangler bare sø. Og det er mælkebøttetræ. Og så det er kaninører. Ganske almindelig kaninøretræ. Og her har vi yndlingstræ. Og ved du hvad det er? Det er simpelthen en øltræ. Og ved du hvad? Så skal vi se om de er ved at være moden. Det hjælper. Det hjælper saxusmålet og dæmper op hovedet. Og så går vi straks videre herover til. Ja, her der har vi så rabarber. Der skal mange sådan noget i hav. Overhovedet det. Og det der, det er tisler. Det skal måske hugges lidt væk. Og så kommer vi til en af de rigtige seværdigheder. Og det er faktisk kun Jensens hav, den er. Det her, det er en rigtig vintræ, og den bærer bare rigtig flot i år. Her, tag det over, Stine. Tag det over. Kan du se, hvordan den bærer? Nu skal jeg lige se, om der er nogen, der står. Ja, her var en sørme lige Jensens rødvin. Og der mangles bare ikke en ski. Men jamen det er sådan set alt for i aften. Så vil jeg egentlig bare sige tak for i aften. Og synge, ja, hvad kan jeg jo for eksempel synge? Er du dus med himlens fugle og Jensens grønne træer, så har du fundet ud af noget, som er meget værd. Tak for i aften.